Og ellers så kan man sige, hvad har vi aldrig fået? ACDC er vel det eneste band, som altså, altså mega altså stort de der, ja. band, som efterhånden ikke har spillet overskillet. De har spillet der, men de har spillet i, jeg tror det var ugen efter festivalen til en, kunne vi kalde det en stadionkoncert. Ja, ja, men, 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 ikke men en, hvis en folk spurgte mig om, om, du ved, sådan en eller anden quiz om et eller andet, så ville jeg sige, ja, det ville jeg tro, de havde. Det burde de også have været med, men ja. det har de ikke.